Selvfølgelig skal jeg også bruge hakkejernet her. Jeg elsker hakkejern. Jeg har endda 2, når jeg har mange. Men jeg har fået en ny slags. Så det her, det er det hakkejern, alle hver kender. Jeg tror, jeg har 5 af dem. Og så har jeg fået den her. Prøv at se. Han er ikke spøjs. Den er sådan en meget skarp stålcirkel her. Og fidusen er, at man selvfølgelig hakker med den, og at den jo skærer planterne over. Det gør den altså meget effektivt. Sådan, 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 sådan. Sådan og sådan og sådan og sådan. Men jeg ved ikke helt, om jeg kommer til at bruge den, fordi den tager jo kun 2, 3, 4 cm af gangen. Når jeg bruger den her, så tager jeg jo 15 cm af gangen, så det er der noget ved. Så jeg er nok blevet for gammel til at skifte model, når det gælder hakkejern. Men det hører med. Det har han skrevet mig om, ham der har lavet den her Blocksberg-design. At den er skarp, at den ikke flytter jorden ret meget, og at hvis den bliver sløv, så kan man bare løsne på skruer her, og flytte cirklen rundt, så den skarp igen, og skarp igen, og skarp igen. Den kan da vendes rundt. Sådan opfindes der så meget nyt. Men det her, det venter, og tag det roligt. Jeg sælger ikke violfrugtstjerner.